GameStop Kasper. Hallo? GameStop Hillerød, det er Jonas. Goddag, det er GameStop. Ja, det er det. GameStop. GameStop Hillerød. Ikke Hillerød, nej. Jeg kan ikke høre dig. Hvad siger du der? Hallo? Hvem er det? Det er GameStop. Det er GameStop. Yes. Okay. Er det det rigtige, du skal have fat i så? Hvad for noget? Er det den rigtige, du skal have fat i så? Jeg ved ikke, hvem du er. Du siger, du er GameStop. Hvad for noget? Jamen, jeg kan ikke forstå, hvad du siger. Du siger, du er GameStop. Ja, det er GameStop i Hjørring. I Hjørring? Okay, jamen det er GameStop i Hillerød her. Ja, okay. Godt. Jeg kan hjælpe dig med. Jamen, det er dig, der ringer til mig. GameStop i Hjørring? Ja. Du har lige ringet til mig. Det har. Hvornår? Nu her? I dag? Det var sgu. Den ringer bare. Det kan jeg ikke huske. Det er længe siden, så. Jamen, det kan være, at den har ringet. Det ved jeg ikke. Det er nok ikke mig, der har ringet til jer, så. Det tør jeg ikke sige. Det er i hvert fald ikke mig. Nej, jamen, så jeg vil da ikke forstyrre. Nå, det gør jeg ikke. Nå, du har en god Jeg vil gerne have 2 spil!